Silkeborg. Ja, i starten af 1800-tallet var Silkeborg blot en lille flække. Jorden var særdeles ufrugtbar, og der lå ikke mere end nogle få huse i området, der var beboet af folk, som levede under trange vilkår. Men det skulle vise sig at blive ændret. Den 1. april 1844 ankom Michael Drewsen til Silkeborg med 14 murersvende, 10 tømrersvende og 4 smedesvende, og målet var sat. Michael Drewsen ville sammen med de 24 håndværkere oprette landets største og mest moderne papirfabrik, og Silkeborg var nøje udvalgt. Gudenåen var nemlig en hovedsagelig grund til, at valget var faldet på netop Silkeborg, da det skulle være fabrikkens hovedenergikilde til at transportere varerne til markederne i København. Fabrikken blev allerede færdig den 1. januar 1845, hvor det første ark papir blev produceret på Danmarks mest moderne papirfabrik. I Drewsens tid indtil 1870 fungerede fabrikken som et nærmest selvstændigt minisamfund. Arbejdernes levestandard var stabil, da de efter tidens normer fik en god løn, og de fleste arbejdere var sikret en bolig til dem og deres familier. I de første år af byens grundlæggelse var der ikke mange, der ville have troet på, at Silkeborg i dag ville være en by rig med mulighed for skolegang, ja, nærmest en skoleby. Den allerførste skole, som Silkeborg-børnene kunne gå på, lå 7 kilometer væk. Men da det var selvsagt, at det ikke var holdbart, begyndte man at arrangere sig med privatundervisning. Og først i 1850 blev den første offentlige skole i byen oprettet. Som lærer blev Børge Møller ansat til at undervise de 60 børn, som skolen rummede, og antallet af børn blev ved med at vokse. Denne overraskende forøgelse af elever betød, at der med tiden blev dannet 2 ideologiske modsætninger: borgerskabet og den grundtvigianske gruppering. Borgerskabet bestræbte sig på at udføre en grundig, dybdegående og eksamensrettet undervisning, mens den grundtvigianske gruppering ønskede at sætte fokus på Grundtvigs friskoletanker. Men trods det stadig stigende antal af elever, var de pædagogiske værdier dog ikke, hvad der dengang blev sat fokus på i den offentlige skole. Og dette kom til udtryk, da der senere hen blev en stor overvægt af private skoler. Og de privatskoler, der skulle vise sig at have størst betydning for Silkeborgs historie, var de øvelsesskoler, der blev knyttet til byens 2 seminarier. Med denne bragende udvikling skulle der nye kræfter til, og en gruppe af forældre henvendte sig derfor til et seminarium i København, som var ejet af en kvinde ved navn Nathalie Zahle. På skolen gik Theodora Lang i den ældste klasse, og det skulle vise sig, at dette var hendes mulighed for at komme ud. Allerede i 1886 oprettede hun sin egen pigeskole i Silkeborg med støtte fra Oskar Lund, som dengang var bankdirektør og herresfoged. Theodora Lang var meget praktisk dygtig, og skolen fik med tiden flere og flere ressourcer til rådighed. Her ses Theo Langs i slutningen af 1800-tallet. Pædagogisk var Theodora Lang optaget af forbindelsen mellem det faglige og det praktiske. Hånd og ånd skulle følges ad, og i hendes skoler blev praktiske, kreative og musiske aktiviteter udforsket og dyrket. For dette var tiden, hvor der blev gjort oprør mod de gamle normer og traditioner, og hvor problemer kom under debat, som Georg Brandes så fint formulerede det. Dette blev dermed også anledningen til at diskutere kvindens rolle i samfundet og i hjemmet. Theodora Lang havde også derfor en stor betydning for dette opgør, da hun netop gjorde en indsats med oprettelsen af pigeskolen. Og denne tanke var ikke kommet ud af det blå. Nathalie Zahle, som ses her på billedet, og som også havde oprettet det seminarium, hvor Theodora havde gået, var en stor og afgørende inspirationskilde for Theodora, i det Nathalie kæmpede for kvindens ret til uddannelse og selvstændighed. Hun spillede en stor rolle i Theodoras overbevisning og i kampen for kvindens ligestilling med manden.
Generelt var Silkeborg et fantastisk eksempel på den udvikling, som man så i den sidste halvdel af 1800-tallet, nemlig det moderne gennembrud. Silkeborg gik fra et lille, primitivt bondesamfund til et samfund præget af mobilitet, industri og debat. I dag er TH Langs en fri grundskole, hvis menneskesyn er rettet mod åndsfrihed, ligeværd og demokrati, hvilke var værdier, som Theodor Lang selv besad. De værdier, der er på TH Langs, det har rigtig meget at gøre med, at alle har det godt, og der er godt sammenhold og et godt sted at være for alle. Både sådan socialt, men også indlæringsmæssigt, altså at alle ligesom er med i undervisning. Der er i dag både tilknyttet en børnehaveklasse, en SFO og en 10. klasse til TH Langs. Og på skolen bliver der lagt særlig vægt på at fremhæve elevernes faglige egenskaber, færdigheder og selvstændig tænkning. Så med denne viden, indsigt og taknemmelighed over byens udvikling, er der vist kun én ting tilbage at sige. Tak for nu.